Clippers. På sig selv, og hun går ikke rundt og tigger. Scanner, hvor piger er selvsikker, for hun går hjem alene, når timerne bliver sene. The parrot, you must know the parrot from your marriage. I can tell it from the shape of your ears. Ja, okay. Den svar fik jeg ikke noget af, så. Du får tilbud for den røv, som du har. Hvordan føles det at skulle åbne bøgescenen på Smukfest? Det er fandme nøjeren, synes jeg. Nøjeren? Ej, det er fandme ubehageligt. Jeg bliver skidt i bukserne lidt. Du får tilbud for den røv, som du har. Halvlang papir, ja, de står og undrer sig for. Ej, det var så fedt at være her. Og spille næsten inde på festival. Pladsen. Er I klar kl. 21 i aften på P3-scenen, eller hvad? 1, 2. Så de her, der tænker, hvad fanden sker der der? Der kommer MC Clemens, så giver det sygeste show. Er I klar? Ingen kender det. Fantastisk, mand. Jeg har røget på hjernen, og jeg ser dig ikke. Men alt jeg vil se, har noget at gøre med dig. Så jeg venter stadig på parkeringspladsen. Håber på, du kommer ind. Din body. Okay, Smukfest. Vi skal til at sige tak for det her år. Det er forfærdeligt. Men vi skal have tænkt på det her. Jeg sad nede ved søen. En stille rolig dag. Vi spiller live rigtigt på den store scene. Så er det jo playback og backtrack og sådan noget. Men det her, det er jo helt. Det her, det er fuldstændig akustisk. Så jeg sidder ved søen.